Thomas Warberg. Comedy 8! Fuck, jeg har glædet mig, mand. Og I har glædet jer til mig, for jeg er pissegod. Nu piker det. I tror, det er godt? No. Vent til jeg går i gang. Og jeg er i topform, prøv at se. Jeg er helt oppe at køre. Så er damerne med. Normalt, når jeg laver et show, så var det 25 minutter. Jeg laver 39 jokes, de er meget korte. Jeg regner ud, vi kan nå 8 nu. Måske 9, hvis jeg opfører jer ordentligt. Joke nummer 1. Jeg har en ven, der lige har fået at vide, at han er reagensglasbarn. Og det har han det enormt dårligt med. For han siger, så er jeg lavet på en unaturlig måde. Jeg har sådan lidt, skal du virkelig ikke være ked af. Min mor fortalte, hvordan jeg har lavet. Hun sagde, ja, det var jo egentlig en numsen, men noget må have dryppet ned. Ja, sagde jeg! Der bigger vi! Joke nummer 2. Jeg har gået og haft sådan en spøjs fornemmelse i maven hele ugen. Sådan hvad er det? Hvad er det? Er det sådan en lille forelskelse? Så det forelskelse, der var ude i fuld flor, så ude i skide, nu er det helt væk. Det er så god en joke. Jeg ved, hvad I tænker. Og ja, jeg er faktisk meget street. Jeg er meget gangster. Forleden dag var der en gut, der spurgte mig, Thomas, har du prøvet crack? Og jeg var sådan lidt, selvfølgelig har jeg det. Altså, jeg synes, du udtalte det mærkeligt. Men den eneste måde på, at jeg kan finde ruteplaner og adresser. Jeg ved ikke, om I har set det, men nu har Lego lavet sådan nogle bitte små nærfigurer. Det synes jeg er virkelig sejt, fordi så har vi piratskib endelig noget at fragte. Så kom børnene med! Det var joke nummer 4. Jeg har fået mig en ny hobby, hvor jeg begyndte at gå ud i hundeskov, og så gemmer jeg mig. Ofte længe. Så når der kommer en dame gående med sin hund og slipper den fri, så kalder jeg på hunden og siger, hui. Så når den kommer over, så fanger jeg den. Binder den fast til et træ. Så tager alt mit tøj af. Dans halsbånd på. Når hun så råber, kom så Fido, kom, hopper op og siger, ha. Endelig er forbandelsen brudt, og jeg er menneske igen, og så løber jeg. Jeg er ved at lave et nyt tv-program. Det bliver en sønderjysk udgave af Sex and the City. Kommer til at voldtægt og halvvalg. Det der klappede de kun her, for retten sidder og tænker, hvornår kommer det? Er det nu? Jeg ringer til mor. Optag det, mor. Optag det. Jeg har en kæreste, som jeg er utrolig glad for. Altså, hun er så sød, hun er så sjov, og jeg elsker hende overalt, altså i hele verden, på hele jorden. Det der bare er, og det tror jeg, I ved, hvis jeg er i et fast parforhold, selvom man er glad for sin kæreste, så der er altid en lille ting, du gerne vil ændre. Altså bare en lille bit ting, du gerne vil ændre, ikke? Det der er jo min der, hun er fandme grim, mand, for satan var hun grim, mand. Jeg har en idé om, at hun er ved at gå fra mig. Det er sådan en ting, man kan mærke. For eksempel i dag, så skriver jeg en sms til hende, hvor jeg skriver, hey, du virker meget kold, du virker meget fjern, du virker som om du er ved at skære mig af. Og hun svarede, hvem skriver? Det var joke nummer 8. Skal vi have en lille ekstra? Hvad sagde jeg? Det går pisse. SMS'er fascinerer mig utrolig meget. I særdeleshed på grund af smiley'er. Vi er jo lige nu en generation, der går nuts i smiley'er. Man kan få en sms, hvor der står nej, bagefter 18 smiley'er. Og jeg tænker, når vi bruger dem så meget, så må der ikke gå mange år, før vi begynder at bruge dem i alt, hvad vi overhovedet skriver. Og jeg ser bare frem til den dag, vi får en pressemeddelelse fra statsministeriet fyldt med smiley'er. Sådan hvor der står, ja, statsministeren udtaler, at fra med oktober trækker vi os ud af Afghanistan.
Vi ved godt, vi gik ind på et falsk grundlag. Men det lover vi, det gør vi aldrig igen. Det var alt for mig.